Goddag og velkommen til Benjamins Tech Corner. I dag der skal jeg faktisk præsentere for en spritny cykel, som Specialized lige har lanceret. Det er en cykel, som er en crossover, altså en blanding mellem nogle af de cykler, som man har set i forvejen. Og det, jeg synes, der er rigtig interessant med det her, det er, at Specialized lavede sidste år den her Specialized Epic. Og Epic'en har den her sindssygt lette hovedramme, som de kører med, og så dæmpersystemet, som er styret af Brain 2-systemet. Brain 2-systemet har vi jo set fra Epic'en. Det er et sådan et meget sensitivt system, som egentlig fungerer rigtig godt nu i forhold til det tidligere system. Men Specialized Epic Evo'en her, det som Specialized egentlig har gjort, det er, at de har set, at der var et hul. Der var et hul mellem deres Epic, som var den super race-orienteret, og så deres Camper Stump Jumper modeller, som var lidt mere til ren trail. Så man altså manglede den her cykel, som var ligesom ind imellem. Og det man så egentlig kunder sig over, det er, at det er en relativt stor kundegruppe, der bruger den her type cykel. Og det har Specialized egentlig gjort det godt med i forhold til den her model. Så man har taget det bedste fra Epic'en, og så har man taget den bedste fra Stump Jumper-verdenen og sat sammen i en cykel. Så altså en cykel, som har XC-kvaliteter, men som kan køres lidt mere trail-agtigt, og du sidder en lille smule mere oprejst på den. Nogle af de ting, de har gjort, det er, at de har sat en Fox-gaffel på, som er super plush i vandringen, med 120 mm. Det har løftet fronten en lille smule på cyklen, crankboxhøjden er også en lille smule højere selvfølgelig. Akselafstanden en lille smule længere, så den bliver lidt mere rolig inde på sporet. Så har man sat en dropper-post på fra X-Fusion. Og det er jo igen for at adde mere af det her fun-faktor over den her cykel. Det er en cykel, som modsat Epic'en ikke er lavet nødvendigvis til at køre hurtigst muligt på sporet, men den er lavet til at være sjovest muligt på sporet. Jeg har jo været ude og køre rundt med min søn i skovene, og det er lige præcis noget af det, den rigtig kan. Altså det her, hvor at man er ude og have det sjovt, og hvor farten ikke er særlig afgørende. Man kan køre nogle store flyvehop, når man sænker sadlen, og det synes jeg faktisk fungerer super godt. Det er jeg ikke vant til. Hvis man kører hardcore konkurrence XC, så vil jeg stadigvæk anbefale Epic'en. Men som sådan en cykel in between, så synes jeg faktisk, det er et rigtig godt bud til dem, der er flest af. Og det er jo de her motionister, som vi har rigtig mange af i skoven nu. Det er, mountainbike er blevet måske en af de sådan helt store sportsgrene i øjeblikket, som rigtig mange har glæde af. Og der synes jeg faktisk, at den her cykel lægger sig rigtig fint ind i det segment. Den har en 1x12 setup på, og vi har her, der har vi carbonrammen, som er den dyre af dem. Epic Evo'en findes også med en aluramme, som er noget billigere, hvis man vil det. Jeg synes ikke, det gør så meget på den her cykel, om den er carbon eller alu, fordi det er en cykel, som ikke nødvendigvis går meget op i vægten, men som er egentlig en cykel, der er mere regnet til, at man skal køre og have det sjovt på den. Så er du mere til hygge og baggy pants, så synes jeg, at du har et rigtig godt bud i den her cykel. Er du mere til race XC, så synes jeg faktisk, at Epic'en, den gamle Epic, er bedre afstemt til det. Så det er sådan lidt, hvad man er til. Men altså en ny cykel fra Specialized, som bygger på den gamle Epic, men som er blevet sat en tur i Specialized-maskinen. Den har fået en lille evolution, og så er blevet tilpasset lidt mere hyggekørsel. Så tak for den her gang.